her, det ligner en dårlig bytur, det der. Ja, det er rigtig skidt nu. Det er fandme en hyggeaften. Bong, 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 Næste. bong. Næste skud på starten. Streger. Jeg har ikke prøvet det før, men streger. Hvad skal vi... Er det mig? Nej, jeg skulle ikke lukke øjnene. Jeg lukker øjnene, mens jeg gør sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, og stop! Giraffe! 10% Albani! Det er faktisk ikke en mørk øl. Ved du hvad? Det er så stærk en øl, at selv dealeren får pletter. Det lyder meget godt. Vi har ikke råd til brændmaskinen. Det er en dejlig blank... Blank en. Se, det er noget, man kan forstå. Den er fandme ride med pæn, den der. Det er en flot en. Ja, den er flot. Det dufter også godt, faktisk. Det her, det er en rigtig god comeback fra æblepis. Nå ja. Det er banen nu. Nå ja, det er fordi nu får det faktisk... Nu får de kan se, om de får rejsning, skulle jeg til at sige. Oprejsning. Jeg har en hund med skridt. Jeg håber, jeg ikke får en ligger ned på gulvet. Hun ligger igen. Hun var lige før. Det var ikke luden. Nej. Har du flere arme? Det er ikke min arm. Nå, men lad os prøve. Skal jeg lige holde hoved mod hoved, der? Sværkar! Nå. Lad os prøve at se. Skål. Der er ikke noget at sige der. Man får sgu sådan helt lyst til at bare... Og smoke den sådan ind i dåsen, som man siger. Så er det væk med de tørre pletter. Så er det i hvert fald væk med de tørre pletter. Den tror jeg gerne, jeg vil give... Den får en 9. Der er ingen tvivl. Det er en 9. får sgu kun en 8 for mig. Nej. Der er jo mange sådan, der siger, jeg skal sgu ikke have børn. Jeg skal ikke have børn, fordi at, her jeg har en karriere, jeg skal være færdig med, og vi skal have hus og bil og en dum hund. Og det er løgn, så er det ikke. Ja, men bare. Det er dit valg at få en dum hund. Det er sådan en konesvalg, men ja. Okay, ja, så det er også dit valg. Hun, det var faktisk mit valg, men det var også en børn. Men, til jer derude, I skal ikke være skræmt. Bare husk, I skal ikke glemme, hvem I også er. Og det samme med, det skal gå begge veje. Selvfølgelig skal konerne og kvinderne, ja, hvad nu kalde dem, eller kvinder, men de skal selvfølgelig også have lov, men det skal far fandme også. Ikke glem jeres venner. Jeg synes, det er lidt sukkers, pis, lort. Vi skal videre til næste øl, fordi du ikke. Jeg tænker også bare, at du er blevet for fuld. Er du ved at var der kæld? Det jeg har. Jeg kommer endelig for sent hjem, mand! Var der kvinde i hårde i den der græfølge der? Jamen, det er fordi, min spiral, det kunne være simpelthen. Det ender med, at du sidder sådan der og hygger, fordi du er blevet for fuld. Men er det ikke rigtigt? Man føler, eller ikke en selv, fordi man jo, man har følelser, men nej, ikke følelser, men jeg siger bare... Selvfølgelig har man følelser. Nej, følelser! Jeg har bananer, det er bare... Jeg er bare nu! Hvad siger du, min lille Tobias? Ingen følelser. Men det er jo rigtigt. Når man begynder at stifte familie det der, så glemmer man bare det. Man tager ikke i byen hver weekend længere, men man fester ikke helt vildt. Og så har man stadigvæk de kammerater, som ikke har stiftet familie endnu, men bygger op på deres karriere. Og jeg kan ikke simpelthen forstå, jamen, så skriver Mathias lige, bytur! Der er ingen, der svarer i den gruppe der. Nej, vi skal til familiesamtale i morgen. Ja, jeg er sgu også træt, det har også været en lang arbejdsdag. Og så fortsætter mølken jo bare. Og det er jo det, der er pointen med den her video her. Pointen er jo, for helvede, lad nu være at glemme jeres makkers. Man skal huske og vinke. Man kan så godt have en lille Eigelmus med, selvom man nyder en bajer inde i bodegaen. Så kan man altid give ham lidt bajer. Præcis. Så sover han længere. Man må måske ikke, siger man, hvad fanden, ski hullet reglerne. Har du vandet hunden? Nej, jeg klipper den i morgen. Okay. Nå, hvad skal vi så også med? Jamen, det er jo for hele.
Du skal gå ind. 1, 2, 3, 4, 5, stop! Det er mjød! Mjød. Det er sgu ikke prøvet før. Jeg næsten det tredje glas til mjød. Jeg tænker ikke, vi behøver helt så meget i. Det er mjød. Der er ikke meget viking over dig. Nej, der er sgu ikke en ski viking, hvor jeg har rystet. Og oppe i røvhul og langs op ad kanter og det. Så. Det der, det får dem til at falde af igen. Ja. Nej, det får jeg fandme ikke til. Så. Overraskende. Det smager ikke, som det lugter. Det smager lidt af brød i. Ja, egentlig. Det smager faktisk rigtig godt. Hvad fanden der foregår egentlig? Det smager faktisk sindssygt godt. Det dufter virkelig skidt, men det smager virkelig, virkelig godt. Ja, det er faktisk noget honning over det der. Ja, lidt honning, blomme. Det får fandme en 9 af mig. Jeg På grund af duften får den ikke en 10. Nej, 8 vil jeg sige. Jeg vil egentlig prøve at klemme den på en 9'er. Det må jeg sgu indrømme. Jeg var lige ved at tænke, fuck, nu dør vi. Det troede jeg også. Men jeg må sgu indrømme, ja. Noget, der har undret mig, det er, hvor bakteriefobiske folk er i dag. Altså i gamle dage. Det er efter lidt coronapis. Nej, det er sgu ikke efter det, der har været før. Talat og alt det der pis, der ikke må være i legetøjet. Jamen altså, i gamle dage, der gik du ned i pølsevognen, så stod Beate, hun var 1,5 meter høj, 2 meter bred, og så stod hun fandme, og så brugte hun nærmest sin hals til ligesom at lubricate den pølse, før hun fistede den ned i det der skide fransk hotdogbrød. Så fistede hun den bare ned, og så fik du den, og så tænker du bare, jeg vil sige en ting, ikke også? Det har jeg ikke oplevet her på Jylland, der er oprindeligt fra. Hvad I gør over på Sjælland. De var da ligeglade dengang. Jeg tror, det er helt andet. I dag har de plastikhandsker på, når du rører ved din pølse. Ej, det er det ikke. Jo. Vores lokale grillmand, han er sgu kold. Nå, vi skal også have en. Ja, vi skal videre. Vi skal også have en øl mere. Ja. Hvem er det, der skal pege? Er det dig eller mig? Jeg kan ikke huske det. Jamen, så peger jeg mig. Nej, det er dig nu. Okay. Nej. Nej. Du peger. Nej, det var mig, der pegede før, fordi jeg pegede på den der. Du talte. Det er rigtigt. Yes. 1, 2, 4, 5 og stop! Hvor var der? prøv igen. Hvem peger? Hvem er det? Det er dig, der peger. Det er bare, jeg tæller. Jeg lukker, jeg tæller. Okay, Ja. så er det, jeg gør. 1, 2, 3, 4, 5, stop! Det er den her Blåvandsbok Bok? fra Vadehavs Bryggeriet. 5,6? 5,6%. Jeg tænker, den kommer fra Blåvand. Eller det gør den faktisk ikke komme fra Vadehavet. Det er noget pis. Hvorfor fanden? Okay, der står Vadehavs Bryggeriet i Køge. Det er sgu nok ikke særlig tæt på Blåvand alligevel. Det er sgu da godt, at de har en vægt, der fører igennem derhen til Blåvand, jo. Vi har lavet en tunnel fra Køge til Blåvand. Så kan vi bare lige føre ølene ned under. Så prøver vi at se. Ja. Altså, hvis man tænker på det Blåvand Buk, produceret i Køge, Den smager lidt af havvand. så er den okay. Jeg giver den 3. Den giver kraften virkelig. Den smager af havvand. Den ryger i lillemor. Hun tager det sidste shatter. Værsgo, lillemor. Hvad fanden var der foregik i mundvige der? Det ved jeg ikke. Men jeg siger, at den ikke smager godt. Du sad der, den smager meget godt.
Ja, det gjorde vi til at starte med, men... Det smager havvand. Den smager af, når man vælter i vandet og så glemmer, at man ikke kan trække vejret under vand ude ved havet. Så smager det bare sådan en gang havvand med salt og salt. Den er sgu ikke god. Nej. Den får en 2 af mig. 2 år, ja. Den skal have lillemor. Lillemor tager shatteren. Vi skal også smage nogle flere øl! Hvem er det nu? Det er en af dem, der skal tælle. Hvem er det, der skal tælle nu? Jeg har lige talt, tror jeg. Var det ikke det? Jo. Hvem har talt? Jeg har talt. Nej. Jo, jeg lavede lavede fingeren. fingeren. Lige spole tilbage, og se om du lige har talt. 1, 2, 4, 5. Det var dig, Rikke. Er det mig, der skal pege? Det er Eller? mig, der skal pege. Det er dig, der skal pege. Hvad pegede vi på? Det, du skal da lukke øjnene og så til. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Stop! Det var en Rudolfs røde røv. Skal jeg til at sige. Rudolfs røde pilsner. Lifehack! Køb alt efter jul, for så er der i hvert fald 80%, 50% på i hvert Der fald. er procenter på. Både i og på Er der prisen. noget procenter i? Ja, 85%. Er den ikke? 4,9. Edderfukken er billig. Hvad er nok en grøn 5? Det er fint. Så må vi se. Det var sgu en ny shit. Hvad fanden er det der? Det er sgu da ikke en ly. Hvad fanden er det der? Det er en rød øl. Spørger ikke noget. Den smager lidt af en dårlig bytur, hvor man har fået en meget mystisk kvinde med hjem. Jeg ved godt, jeg sagde før, jeg var alt der på tilbud. Eller, så ikke tilbud, men procenter. Ikke også? Vi skal bare købe. Men nogle gange, så tror jeg måske, man bare skal lade være. Jeg ved, jeg går selv efter gul pris hver gang. Sweet deal, bam, så slår jeg til. Men den der, ikke også? Eddersat, men ikke også? Du skulle fandme have haft din, skolepenge tilbage igen. Så lille mor, tag den sidste Du kan ikke hælde den i skålen, fordi den smager ikke noget, men den er jo... Den får en toer for mig. Den får en stor toer for mig. Man kan godt drikke det. Altså, hvis du ikke drikker øl, Toer. du ser et tilbud, slå til for at hjælpe samfundet. Det får en heller. Yes, Vi fik ikke engang fortalt Rikke. hvad har I fortalt? Rikke, Ja, det er mit navn. hvor gammel er du? Normalt så spørger man jo ikke kvinder om det. Men vi er da kvinder, vi er mænd. Hvor gammel er du? Ja, hvis vi var kvinder, så ved jeg. Så har jeg fået en flade, det ved jeg godt. Så havde vi patter, og så havde vi klaret selv. Nå, jeg er 42, altså 4-2, det er nye 30, har jeg hørt. Hvor mange børn har du? Jeg har 2. Hvad hedder de? De hedder Liam og Freja. Hvad med dig? Hvor gammel er de? Hvor gammel er du? Hvor gammel jeg er? Mig? Jeg er 30. Og hvor mange børn har du? Jeg har 4. Jeg har 2. En på 17 og en på 14. Og hvor gammel er dine børn? Jeg har Aske på 2, og Janne på 4, Oliver på 6, og min ældste Oscar på 7. Ja, trip, træsko. Nå, jeg er også ved at være tørstig. Hvem er der skal pege? Rute der fra død, ikke? Det var mig, der pegede sidst. Det er dig, der skal pege. Fordi jeg pegede... Ja. Den er ikke færdig bagt. Det der, hvad det... Den åbner vi ikke. Prøv at se det der. Der er fucking insekter i den der. Det er ikke insekter. Det er insekt. Det kan du sgu da tydeligt fucking se i toppen. Det er æg. Det er prop, det der. Det er æg. Det er prop. Nå. 1, 2, 3, 4, 5, stop! Det er en julemandens classic
eksklusiv økologisk classic fra Skanderborg Bryghus. Jamen, nu høj igen. Julemands classic. Skål derude. Ej, der er lige noget smag i det her. Ja. Det får sgu en... det må jeg sgu alligevel lige sige. Det vil jeg godt give en 7. Ja? Jeg vil kun give en 6. Man bliver ligesom malplaceret i en kasse. Også når du er nybagt. Det kan jeg sgu da selv huske, da vi fik vores første fødte, Oscar. Satan i det, hvor meget der ikke kom frem med både venner og også forældre. Er I sikre på, at vi skal have børn? Og når vi nu får et barn, så skal I gøre sådan og sådan. Og når ungen inden bliver skidt ud, eller nu bliver vi taget ud af maven. Det første fødte her. Jeg skal bare ud nu! men nej. I har set aliens, ikke? Det gør, at man får en masse råd og vejledning, og det kan man godt lige tage med i rygsækken. Men det allerbedste er, du skal ikke være bange. Du finder selv ud af, hvordan man det er at blive forældre. Det er ikke lutter lavkage, det er ikke på en grøn sky. Prøv at naboens græs er ikke grønnere end din. Naboen roer og sker sgu lige så vel. De sidder også ned og skider. Man bliver frustreret, man bliver lidt bange, men man løser det i sidste ende. Og uanset hvad, skud ud til alle fædre og også mødre. I er nogle gode forældre. Jeg peger. 1, 2, 3. Hold nu kæft. 1. Jeg skal ikke lukke mine øjne. Jeg kan mærke, jeg skal ikke lukke mine øjne. Bare kald til. Hvad fanden sker der? Jeg synes, der ikke, vi har nippet til så meget. Altså, bare 1. 1, 2, 3. Hvorfor lukker mine øjne hele tiden? Nu vil jeg ikke lukke øjnene. 1, 2, 3, 4, 5. Bare stop, mand. Det er en... Ej, for helvede. Hvad fanden skal du have det julebryg for? Hold nu kæft. Hvorfor gemmer du ikke det der? Julestjernen! Det betyder, hvis du voldtager julemanden. Der er ingen grund til at fylde op nu, tænker jeg. Skam. Hvad er det, du nævnte der? Fordi, det er en fucking hvedeøl! Der er ikke nogen, der kan lide hvedeøl. Ikke udover hippie og økologiske kollektiver. Det er ikke også gennemsigtigt. Prøv at se her. Nej, ikke gennemsigtigt. Prøv lige at se der. Ej, det er ikke højt nok op, ja. Det er totalt hvedeøl, det her. Ja. Skål. Ej, fy for sat. Det er liter. Hvad fanden er det her? En liter. Nej, det er nuller. Men det er ikke engang... Det kan ikke engang være med på skalaen, den der. Hvad fanden er det her? I økologisk New England, og Skanderborg. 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 Hvad fanden der foregår? I skal ikke lave øl. Er i 2005. Hvad fanden er der foregår? Hold jer til Skanderborg Festival. Det kan I finde ud af. Øl, det kan I kraftedeme ikke. Skanderborg Festival. Det kan godt være, at vi har taget nogle nipsnaps og lidt af her og der, ikke? Det har I ikke. Jeg har drukket halve glas. I har edderbak med fået meget. Nej, Du skal bare lade være med du at skal blande ikke dig. bestemme, hvad vi har fået. Vi har kun fået halvdelen. Altså, vi skal nok selv sige, når det er nok. Vi er mænd, vi er fædre. Ja. Jeg er far, han er kører far. altså. Ja. Og hvis vi vil sidde her Ja. og drikke, nyde en kold, om det er Til klokken 5 i morgen tidlig, om det så er gør kvart, vi det. eller det. At komme igennem 20 forskellige øl kræver også en indsats. Men vi prøver sgu da. Vi prøver at spille. Lad os dømme os. Det er så mange er bange for. Det prøver vi. Hold kæft, skal vi trække vejret en gang der. Fuck, jeg havde mange frustrationer, jeg skulle af med der. Det var dejligt. Har du det ikke bedre nu? Jeg vil bruge det i en forsøg, men du fik det dårligt igen. Nå ja. Det kan jeg ikke lukke øjnene. 1, 2, 3, 4, 5 og stop. Det var den her. Blåvands hvide. Nej, jeg var derovre fra. Fra Køge. Ej, jeg vidste det. Og så er det en hvide øl. Skal vi bare stoppe med Stein og Bo? Vi skal ikke stoppe. Vi skal videre. I seng.
Jeg får jeg sgu aldrig rejse mig op, hvad fanden der foregår. For helvede. Vi skal game og drikke shots. Ja. Jeg er klar. Se en gang sovs, vi har her. Jeg henter lige min Playstation og mit tv, og så kommer vi ind og gamer. Vi er mænd med værdigheder. Vi fik ikke drukket de sidste 2, men vi prøvede. Og sådan er det bare. Så. Men husk nu, følg, subscribe. Vi gør det for jer. Det er for jeres skyld. Nu var det dit bagparti. Jeg tænker bare, at vi tager en halv, ikke? Men ja, det gør vi. Det er så bange, men ja, det gør vi. Er vi klar? Ja! Ej, det var det. Jamen, jeg skulle også hjem nu, Pelle har skrevet. Puha. Puha. Det er godt. Det er et shot for mennesket. 3, 2, 1, kør! Og gå! Ej. Tak fordi I så med. Og husk at like og subscribe for flere videoer. Så altså, jo mere I liker og subscriber, det kan I kun gøre én gang per person. Så for din bedstemor og din bedstfar og din far og din mor. Til at like og subscribe. Og så laver vi flere videoer. Det bliver kun vildere og vildere. Tak for i aften, eller hvad man siger.